Så er vi kommet ovenpå i børneafdelingen, og der er et soveværelse her med dobbeltseng, nye vinduer, elvarme og tæppe på gulvet ovenpå det gamle trægulv, der gemmer sig nedenunder. Så går vi ind i et soveværelse mere og legeværelse. Her på første salen er der cirka 91 til loftet. Det passer bedst til børn.